min klare holdning til ledelse er, at det er, at man har frihed under ansvar, altså at man giver sine medarbejdere så meget frihed som muligt til at gøre tingene på deres måde, og så at lederen retter ind til, hvis det går i en forkert retning, men at medarbejderen føler, at selv at de gør det. Jeg oplever mange gange, at igen mine ord, at altså, løn er ikke alting, altså frihed, og at man kan arbejde under ansvar, det er meget, meget væsentligt. Så jeg har altid prøvet at sagt, jamen det her, det er dine arbejdsopgaver, dem skal du løse. Du kan altid komme og spørge, hvis du mener ikke, at du kan, eller du skal have noget hjælp, men gør det selv. Jeg er blevet anklaget for mange gange gennem min 30-årige karriere, at vi virker som om, at jeg har for lidt interesse for deres arbejde. Men det er netop for at give dem den frihed til at gøre, som de mener er det rigtige. Og jo flere medarbejdere du får, jo vigtigere er det jo, fordi pludselig har du så mange ledende medarbejdere, hvor du slet ikke kan. Der skal du have de der mennesker, der har den der, der har det der i sig, at de gerne selv vil. Det er jo næsten halvvejs at være selvstændig. Sådan skal ens medarbejdere, efter min mening, de skal føle sig næsten selvstændige. Der må begås fejl. Helst ikke for mange og så videre, men der skal begås fejl, ellers så er du ikke, ellers så er der ikke nok drift i det, og så er der ikke nok kreativitet i det. Fordi innovation og kreativitet, det er noget, der kræver, at man prøver noget af, man nok ikke er helt på sikker grund med, men det skal der være plads til, ellers kommer man ikke videre. Men den samme fejl skal helst ikke laves mere end én gang, vil jeg have lov at sige, men der må begås fejl. Det er også en stor del af ledelse. Og så det, at de føler næsten det er deres egen virksomhed. Altså, jeg har haft tilfælde med nogen, der troede, det var deres virksomhed. Hvordan det? Jamen, jeg kan give et eksempel med, da vi skulle have, jeg besluttede, at vi skulle have havemøbler ind i sortimentet. Og det ville tyskeren ikke være med til. Det kunne ikke tjenes penge på, og det var pladskrængerne, og det var meget, rigtig meget af det, de sagde. Og vi diskuterede længe, og så til sidst, så valgte de en lille kommission at komme op til Silkeborg, som jeg er kontor i dengang, og så skar de det fire kanter ud for mig, at i vores virksomhed, der skal der ikke være havemøbler. Sådan er det. Og så var det, jeg må fortælle dem, det lyder fornuften, men nu er det ikke jeres virksomhed. Det er min virksomhed, og i min virksomhed skal der være havemøbler. Auf Wiedersehen. Og så, ja, der kan være tilfælde, hvor man er nødt til at skære igennem. Men de havde faktisk, og de sagde vi om min virksomhed, når de talte med mig. Så der er de jo næsten inde i den der rolle, at det er deres virksomhed. Og det har de jo aldrig fået skæld ud for, fordi det er fint nok, at de brænder så meget for det. Og så en gang imellem skal der rettes lidt ind, og i dag er de ikke sure over, at jeg rettede lidt ind på det tidspunkt. Men så lidt som muligt. Den her frihed, det vil altid være min ledelsesform. Fordi en chef kan ikke være alle steder alligevel. Så vi lige så godt få give det så frit som muligt. Jo nemmere og mere plads får chefen til at styre virksomheden. Jo mere overskud bliver det til at kan hjælpe til at rette ind, hvor der er behov for det. Så frihed under ansvar. Men hvad er det for en kunst, du kan og kunne lade dine medarbejdere synes, at de har så stor en ejerdel i virksomheden? Hvordan kan du gøre det?
Det ved jeg ikke, om det er mig, man spørger om, eller det er de ansatte. Og i dag, der er det jo ikke engang mig, I skal spørge. Der er det jo en Jan Bøger, han kører det selvfølgelig på sin måde. Men selvfølgelig har vi jo nogle holdninger, hvor, som vi er rettet til, så at de er nogenlunde ensrettet på mange områder. Men hvordan man... Det er det her med, at mennesket vil jo gerne, en gang imellem måske også mere end de magter, at prøve noget og så videre. Og hvis du ikke får skæld ud for det, hvis ikke du får en over fingeren, så tør du jo også næste gang. Så det er det her med at give sine medarbejdere frihed til at udøve deres job på deres måde. Men det er jo din virksomhed, der står på spil, hvis de træder ved siden af. Jo, men nu er det heller ikke sådan, at jeg giver den fra dag i dag større ansvar, end at det begrænser, hvad skaden kan være. Altså, så lærer man jo sine medarbejdere at kende af ord, og hvor meget de ansvar, man kan lægge over på dem. Det har jeg gjort, om så det er min administrerende direktør, ja, så har jeg set et... Jamen, jeg kan godt afgive ansvar til dem, men det har da også været en prøvelse igen nogle år, inden man gør det. Og sådan er det på alle niveauer, at man ser jo lige sit personale an, udstikker retningslinjer, og så holder man jo øje med sine medarbejdere ind til, man kan se, at det er ikke nødvendigt at holde så meget øje, og til sidst så føler de næsten, at de er selvstændige, at det er deres arbejde og næsten deres virksomhed. Det er noget, der kommer med tiltro til sine medarbejdere. Det er en nødvendighed. Og jo større en virksomhed er, jo mere er det nødvendigt, at man kan uddelegere. Og den tur har jeg jo været igennem, fra at jeg selv havde samtlige titler, fra direktør til indkøbsdirektør og til marketingdirektør og til og så videre, HR og kommunikation og så videre. Alle de kasketter har jeg jo på. Og når man så kan se, nu er der ikke engang på 24 timer tid til det, så må man begynde at dele kasketter ud. Og det er også at vise sine medarbejdere tillid, at mange af kasketterne, der er det løb igennem tiden, det er jo mennesker, der har været i firmaet i flere år, og som jeg har tiltro til, kun de og de ting. Så det er bare at vise tillid, og det er der ingen medarbejder, der ikke godt kan lide. Men det kræver vel også rimelig meget overskud som lederen, og den øverste chef, og skulle sige, okay, alle de her områder, jeg har stået for nu, eller indtil nu, dem vælger jeg nu at dele op i nogle små områder, og give ansvaret fra sig. Ja, det er ikke noget, man gør over weekenden. Det er noget, der kommer stille og roligt hen ad vejen, hvad man føler, at man måske selv er svagest til. Så er det jo tåbeligt, og hvis man skal til at uddelegere, fordi der er ikke mere end 24 timer i døgnet, og du skal til at uddelegere, så starter du ikke med at uddelegere det, du er bedst til. Så skal man starte med at uddelegere det, man føler, man er svagest til, og få en dygtig ind på det område. Så for mig der er det blevet delegeret ud over adskillige år. Slutten af med, at jeg fyrer mig selv som administrerende direktør, som 50-årig. Men der har jeg da også prøvet vedkommende af, som var Jan Bøger, som er det stadigvæk. Der har jeg prøvet ham af på indkøbssiden og så videre, så jeg var sikker på, at han var klar til det. Om han så mente, at jeg gav det helt fri for dag i dag, det kan vi jo nok få en lang snak om og har haft. Men han var dygtig til at slå mig over fingeren, når han følte, at jeg blandede mig i noget, der hørte ind under hans job osv. Så
det var også en god hjælp for ham, at han turde at stå fast og sige, det her, det er ikke dit område, Lars. Det er blevet mit. Det har vi haft en god dialog om, og derfor har det været så succesfuldt, som det mange gange ikke er i personlige ejede virksomheder. Der vil ejeren godt stadigvæk bestemme for meget. Og det var da også en af Jan Bøs største betænkeligheder, da han tog det op, og det er, kan ham Lars Larsen overhovedet lade være? Men det siger han, at det kan jeg godt i dag. Hvad var det, du så i ham, da han startede som medarbejder i JYSK? Han var en god købmand. Det er det vigtigste for mig. Det er ikke om, og han vidste ikke noget som helst om dyne eller madrasser. Men han havde købmandsgenen i sig, der gjorde, at han kunne handle, han kunne købe ind. Jeg så også meget hurtigt, da han blev ansat, at han ville sætte sig i respekt over for sine medarbejdere. Så jeg vil nok sige, at en Jan Bøg i forhold til alle mulige andre, de lærte altså tekstilfaget på rekord. Han klarede det på få måneder. Jeg har aldrig fortalt ham det før, men der var faktisk sådan, at han vidste mere om tekstiler, end jeg gjorde. Det er simpelthen, fordi han ville sætte sig i respekt. Så det gør man bedst ved at sætte sig ind i de ting. Og det gør man også som en god købmand. Altså det, at man har respekt ved sine medarbejdere. Han er påpasselig med mine penge. Det sætter jeg selvfølgelig stor pris på. At der ikke øsles med noget. Det har jeg brugt igen med alvoren, altså at, som mest er, så er han svende, så derfor flyver jeg også på monkey class, ligesom min medarbejder, og så videre, bor på dobbeltværelser, fordi det er næsten halv pris, frem for på enkeltværelser. Er der nogen, der vil bruge på enkeltværelse, så kan selvfølgelig dem, så bliver det et tilsvarende kvalitetsniveau lavere. Det bliver ikke altid overholdt, men det er i hvert fald grundideen i det, at sætter du det ind i et fly, så kommer du lige hurtigt frem, om du sidder foran eller bag en. Og to på et værelse, det er meget sjovere end en. Så får man snakke meget mere med sine kollegaer og lære den bedre at kende og så videre. I stedet for, at man sidder med en væg imellem sig. Hvis det er ikke noget, man spørger til med en ansættelsesamtale, om du vil flyve på monke, eller om du vil bo på dobbeltværelse. Altså, men, kunne du godt finde på det? Til en job, kunne du godt finde på at spørge efter det til en jobsamtale? Ja, hvis jeg var i tvivl om vedkommende, om så kunne det godt være en indgangsvinkel til, hvordan er hans holdninger til den slags ting. Så kan man lige så godt tage den på forhånd, som man skal til at diskutere det bagefter. Men det er kun, hvis man er i tvivl om en person. Hvis man sidder som en ung person og har en drøm om at blive administrerende direktør i en stor, lad os sige, dansk virksomhed, hvad vil dit bedste råd være til den person så? Hvad er det for nogle signaler, man skal lytte til virksomheden? Hvordan skal man opføre sig, og hvad skal man gøre? Jamen, man skal jo det her, som jeg var inde på, man skal skabe respekt om sin person og om sine faglige kvalifikationer, men også de menneskelige kvalifikationer. Altså, du skal opføre dig ordentligt i din omgivelser. Gør du det og har skaffet dig de nødvendige kvalifikationer, så kommer resten næsten af sig selv, fordi den, der vil ansætte dig, spørger selvfølgelig din omgangskreds, din tidligere mester osv., hvordan er han osv. Kvalifikationerne skal jo på plads, fordi det er jo en
det er jo en del af det her, at kan blive administrerende direktør. Så dem bliver man jo testet i, om man har dem i orden. Men det er det menneskelige plan, du skal tænke hele tiden på, hvis du vil videre i den her verden, det er, at du opfører dig ordentligt, der hvor du er. Fordi ellers kommer tilbage som boomerang, næste gang du skal ud og søge arbejde. Det er derfor, man skal hele tiden have respekt for sine omgivelser, fordi du ved ikke, hvor du skal hen i morgen. Det kan være en tidligere... en, du opfører dig dårligt over, for at du lige pludselig skal til samtale med. Verden er jo ikke så stor, og i lille Danmark er den slet ikke særlig stor. Så. Når leverandøren pludselig bliver kunden, fordi han får et andet job? Vi har haft folk, der er sat på begge sider af bordet, og der er det altså godt, at man opfører sig ordentligt. De faglige, de skal jo bare være på plads. Det kan man sende en konsulent til at tjekke, om det er i orden. Jeg kan i hvert fald ikke tjekke det på alle fronter, men jeg kan tjekke, om vedkommende er et ordentligt menneske. Hvordan kan du tjekke det? Jamen, jeg vil mene, jeg skal bruge med den erfaring, man har, så vil jeg tro, at jeg skal bruge en samtale på et minut med vedkommende, så kan jeg mærke det i ryggraden og alle steder, om det er en person, der passer ind i min virksomhed. Så det kan alle jo blive administrerende direktør i morgen. Det er jo ikke svært, så. Det er jo ikke svært. Så det, vi har nok virksomheder til det.